Vores by er under forandring, og især bymidterne vil i de kommende år ændre sig. Vi mødtes med Peter Frost Møller og Inger Hård Borgmann, der begge er partnere i tegnestuen CFBO, der blandt andet arbejder med strategisk byplanlægning. Ifølge dem vil både store og små byer forandres i de kommende år. Mange kommuner er allerede i gang med at forberede sig, og det bedste man kan gøre er at lade være med at holde fast i det gamle og se forandringen som en mulighed for nytænkning, mener de. Nu arbejder vi med mange forskellige typer af byer, og de har mange forskellige forudsætninger for udvikling. Og alligevel så er der nogle fælles træk for den måde, de udvikler sig på, som måske kan fortælle os noget om den måde, de vil udvikle sig på fremadrettet. Et af de fælles træk, der er, det er, at deres handelsliv er udfordret, det kommercielle liv forandrer sig, og det betyder, at man skal kigge bredere på, hvad en midtby skal kunne tilbyde. Det er jo ikke noget, der er nyt, og det er måske bare noget, der kommer til at blive forstærket i de kommende år. For nogle byer vil det betyde, at man skal prøve at skabe nogle bedre byrumsforbindelser, nogle bedre connections mellem de attraktioner, der er. Man kan sige, at de handelsgader, som er sløje, eller de bymidter, dele af bymidterne, som ikke har det godt, de skal have nogle små bypass-operationer, sådan at det liv, der trods alt er, kan flyde bedre mellem den sløje handelsgade og andre steder i midtbyen. Man skal heller ikke underkende betydningen af byernes fortælling. Altså, mange midtbyer har jo haft en fortælling og en identitet, der i høj grad er baseret på byen som en handelsby, og midtbyen som en handelsby, og som et kommercielt centrum. Det er også historisk betinget. Det er det, der udfordrer rigtig mange steder. Og den store opgave, den store udfordring for mange midtbyer, er jo at få genopfundet den meningsfulde fortælling om midtbyen. Det, der skaber identitet, det, der skaber fællesskaber, det, der skaber tilknytning til midtbyen, og dermed også det, der skaber anledning til at gøre noget nyt af værdi for byen. Altså det, der driver ændringerne af bymidterne, er jo i høj grad nogle ændringer af de, og nogle forskydninger af de rammevilkår, som bymidterne arbejder under. Oplagt er rammevilkårene for detailhandel under meget stor forandring. Nethandlen har haft en stor indflydelse på udvalget af butikker, men der er også andre dynamikker. I de store byer er det i høj grad et spørgsmål om opkøb af ejendomme, kapitalfondets opkøb af ejendomme, som blandt andet også bidrager til at skrue lejeniveauerne op på et meget højt niveau. Det har længe været en diskussion i det centrale København, vi ser det også i det centrale Aarhus, hvor den her mainstreaming af ejendommene i forhold til ejerforhold, i forhold til meget, meget høje lejeniveauer, i forhold til en koncentration af kædebutikker, går hen og bliver en udfordring. Man ønsker ikke længere mere af det samme. Alle os, der bruger bymidten, er interesseret i en unik fortælling, en unik og autentisk historie omkring den bymidte, vi bevæger os rundt i. Og de her generiske bymidter, der udelukkende har kædebutikkerne, strøget, bliver simpelthen mindre og mindre interessante. Der er en stor kommerciel udfordring der, både i forhold til historien om autenticitet, men også i forhold til ejendommenes struktur og ejerforhold og lejeniveauer. Så er der selvfølgelig også nogle andre udfordringer i nogle af de mindre byer. De er også knyttet til ejendommene i vid udstrækning. Byerne har været vant til, og deres bygningsmæssige struktur har været vant til en langt større andel af det tegnland, der er i dag, end det er i dag. Mange af de mindre byer er jo også udfordret af ændret demografi. Folk flytter fra byerne, dermed flytter en del af kundegrundlaget også væk. Og det betyder også en kæmpe stor udfordring, indebærer en stor udfordring, som sammen med nethandlen og koncentrationen af f.eks. dagligvarehandel uden for byerne og i randen af byerne og ikke længere ind i bymidterne, betyder, at kundegrundlaget og dermed også grundlaget for at drive en forretning i bymidten bliver mindre og forvitrer. Jeg har så sent som i går været ude og holde et møde med nogle bymidteaktører i en mindre bymidte. 74 butiksejendomme, de 24 af dem står tomme. Cirka halvdelen af de resterende er liberale erhverv af forskellige art, som i virkeligheden ikke genererer ret mange kunder. Det er en meget, meget stor udtynding i forhold til, hvad det har været, og en meget stor udfordring for sådan en by, som er tvunget til at genopfinde en identitet for bymidten. Man er nødt til at finde på et nyt svar, som ikke baserer sig på handelslivet, som den identitetsbærende fortælling, eller som den afgørende fortælling for bymidten. Altså, det er vores indtryk, at de fleste kommuner og også en lang række af fondene har haft fokus på bymidternes udvikling og bymidternes udfordringer i lang tid nu. Og derfor så vil det nok kun være et fortal
af bymidter, der ikke er omfattet af en eller anden form for indsats. Jamen, altså, grundlæggende er vi jo som mennesker bange for døden, og det er byer også. Og jeg tror, at de byer, der vil klare sig bedst, det er dem, der formår ligesom at tage fat om nældens rod og gøre udfordringen til det, der driver. Om udfordringen så er klimatilpasning eller butikstød, så handler det om at tage fat der, hvor det gør ondt. Nu er vi jo i Danmark ikke sådan særlig glade for at tale om døden. Vi er ikke særlig gode til at håndtere den. Det er sådan lidt et tabu. Vi holder det ud i strakt arm. Og for vores bymidters vedkommende, der har vi en forventning om, eller et ønske om, at der er liv overalt og helst hele tiden. Og der tror jeg egentlig, at vi, hvis vi lykkes med at vende os til at tale om døden, butiksdøden eller bymidtedøden, så kan vi måske også nå frem til den der erkendelse af, at der også sker noget godt, når ting dør, at det giver plads til noget nyt, det giver plads til en forandring. Og at det, der sker, er, at man bliver nødt til at rykke sammen om det, man har, og skabe noget nyt. Jeg hørte engang en hollandsk planchef sige, at man skal ikke never waste a good crisis. Altså det, at der ligger et vendepunkt i døden, og man kan ligesom lade noget nyt opstå. Jeg tænker, det jeg taler om, det er ikke, at man ikke skal passe på det, man har, man ikke skal bevare ting, som er gode. Men det handler måske mere om, at man ikke må lade det, der var, skygge for det potentiale, der kan komme, hvis man tør at erkende, at der er en forandringsproces i gang, og at man måske skal gribe det der transformative potentiale, der ligger i at lade ting dø. Og det er måske lidt hårdt at sige, og det er nemt at sige, når man sidder i smørhullet af Aarhus og har det godt. Men jeg synes, vi har set eksempler på, der hvor man har, ligesom erkendt, at tingene ikke bliver, som de var. Der kan man hurtigere nå frem til det nye, som skal komme.